Spørg direkte af dit program. Vi har inviteret en gæst i studiet til at svare på dine spørgsmål. Du stiller spørgsmålene, og gæsten har svaret. Ingen værter, kun spørgsmål. Brug Facebook, Twitter, e-mail. Velkommen til. Ja, jeg er øh, Holger Bæk Nielsen, teoretisk højenergi, professor i teoretisk højenergifysik. Og det vil sige, at jeg laver teorier og prøver at forstå naturloven, særligt om de øh, fænomener, hvor vi har partikler med høj energi, som i Large Hadron Collider især. Ja, hvordan påvirkes tiden af tyngdekraften? Det er noget, der sker i ifølge, af Einsteins almene relativitetsteori. Og i den almene relativitetsteori, der er tyngdekraften i virkeligheden beskrevet ved ændringer i geometrien. Endelig mest øh, vigtigt, hvordan øh, øh, tiden er ændret. Øh, man har, øh, og, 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 og svaret er sådan set, at har vi for eksempel den tyngdekraft, vi har, at øh, vi har tyngdekraften om jorden den der får øh, noget, et et æble til at falde ned hurtigere og hurtigere øh, som, som tiden går så har vi en øh, så er det ifølge almindelig relativitetsteori forbundet med en lille ændring i hvor hurtigt et meget præcist ur måtte gå i forskellige højder. det er faktisk sådan at uret går langsommere, når man sænker det længere ned, og går hurtigere, når man sænker det op, eller når man løfter det op. Og faktisk er det en effekt, der er målt med meget øh, præcise øh, atomure. Man, man kan faktisk måle den effekt, og man er endda nødt til at tage højde for effekter af den art, øh, øh, når man har satellitsignaler, der går ned til der sendes ned til uh, uh, telefoner, etc. Uh, på jorden. Uh, og når man bestemmer positionen af, af objekter uh, med sådan uh, elektroniske uh, midler. Så det er en, en vigtig og gennemprøvet effekt. Um, Ja, hvordan man definerer en naturlov? Ja, det vil man vel sige, at det er så at sige et udsagn om, hvordan naturen opfører sig meget generelt. Altså, hvordan øh, der, der kan være forskellige naturlove, øh, som vi kender. Der er for eksempel disse Newton's-love, øh, den vi har mest øh, øh, tænker på, det er for eksempel Newtons anden lov, hvor vi har den, der siger, at accelerationen gange massen er lige kraften. Altså har man et objekt, der bliver påvirket af en kraft, så øh, øh, vil det bevæge sig sådan, at det accelererer, det vil sige, at hastighed øges, per sekund med et beløb, der kaldes accelerationen, og så ganger man massen, som er hvor tungt, ja det er ikke hvor tungt, det er, det er massen, det er en, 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 nogle objekter har selvfølgelig større masse, og nogle har mindre masse, så accelererer det på den og det gælder så altid, det vil sige, med relativitetsteorien, så gælder det ikke for meget høje hastigheder, så kommer der en lille ændring i det, men for de hastigheder, vi er vant til i dagligdagen, undtagen for lys, så øh, gælder der, at sådan en naturlov er er, er rigtig, og vi kan, øh, øh, og den gælder generelt. Og, og det er så en naturlov. Når vi nu nævner naturlov, så kunne jeg jo være øh, øh, prøve på at fortælle, er lidt tilfældig og lidt usædvanlig. Så lige i øjeblikket, i disse dage, så drømmer jeg om at og, og, og argumentere for, at vi har fundet på en et forslag til en naturlov, og det næsten er overbevisende, at det er rigtigt. Ja, hvad jeg forsker i lige nu, det er netop et forsøg på at overbevise mig selv og andre om, at der er en naturlov, vi kalder multiple-punkt-princip. Altså, det er jo bare et navn, vi har fundet på. Der er selvfølgelig en grund til det. Äh, multiple-punkt-princip. Og, og, og den naturlov, øh, den skulle så sige, at der findes flere slags tomt rum, og at de har alle sammen meget lille energitæthed. Så nu øh, skylder jeg og fortælle jer, øh, hvordan vi tænker på tomt Fordi det er måske noget, der fortjener øh, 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 sin egen diskussion, at øh, i, i, i højenergifysikken der arbejder teoretikerne med det, der hedder kvantefeltteorier. Og i kvantefeltteorien, der er faktisk øh, øh, bare det rum, vi lever i, øh, det tænker vi på som noget meget, meget kompliceret. Så, øh, så det er måske ikke nogen helt dårlig analogi at sige, at, at øh, det, tomme, øh, det, det tomme rum kunne være analogt med havet, og så de partikler og de ting, vi finder ud over tomt rum, det er sådan ligesom skumsprøjtet på havet og små fnug, der flyder der. Hvorimod er det, altså i, i en vis forstand tænker, tror jeg, at nogen højenergifysikere, i hvert fald jeg selv, på det tomme rum, som værende meget kompliceret og indeholdende en masse felter, der på mystisk kvantemekanisk vis er, er i flere antager flere værdier og retninger samtidig. Så det er et meget kompliceret objekt, og der er specielt et Higgs-felt, som, som ikke engang er 0 i middel, men, men er 246 gV. Øh, det er bare sådan en enhed for, for energi og også for Higgs-felter, som, som er, er gV. Men øh, så, så vi har nogen, øh, øh, vi har sådan et vakuum, men så kan der for eksempel findes et andet vakuum, hvor Higgs-feltet er meget større. 10-18 øh, GV, eller noget andet. Og, og det vil sige, at nu kan der være flere forskellige, og så siger vores lille postulat om multiple-punkt-princip, at disse her forskellige vakuer, de har samme energitæthed, eller faktisk stort set meget lille energitæthed. Og ja, jeg tror, I har hørt om energitætheden af, af det vakuum, vi, vi normalt lever i, fordi den går under navnet den sorte energi. Og den blev opdaget ikke at være nul her for ø, omkring årtusindskiftet. Og, og det, var, ø, det er det, der gør, at universet udvider sig hurtigere og hurtigere. Så denne her hurtigere og hurtigere udvidelse af universet, det har i virkeligheden at gøre med at, en, at universets eller verdikugens det tomme rum i universet det meste af universet er tomt alligevel øh, det, det er øh, det har en, en øh, det har en hvis ikke helt nul energitæthed og den har mange navne den hedder den sorte energi den kaldes også samtidig den kosmologiske konstant og det var faktisk einstein der fandt på den som kosmologisk konstant, øh, men han sagde så senere, at det var en fejltagelse i hans liv, at han opfandt den, fordi han måske ellers havde, havde fundet på noget andet, men det var slet ikke nogen fejltagelse, den er der lige frem, og den er vigtig, men mystikken er, at den er så forfærdelig lille, efter hvad man ville vente, som Højnekifysiker. Øh, men øh, nu, hvis jeg skal øh, fortælle mere om hvad jeg forsker i, i nu, øh, så skulle jeg sige ikke. Nu har jeg forsøgt at fortælle jer, at der findes mulighed for forskellige slags tomrum, fordi det tomrum er så kompliceret, så der kan let være forskellige versioner. Og så er vores lille specielle naturlov af den type, at den siger, disse her forskellige versioner er det tomme rum, de har alle sammen en meget lille energitæthed. En meget lille sort energi, eller en meget lille kosmologisk konstant. Og det kan så give os nogle relationer mellem parametre i den teori, vi måtte tro på. Og faktisk var det sådan, at uh, Colin Frogert og jeg selv uh, benyttede denne her tro på denne her naturlov. Det kan godt være, at vi ikke har troet fuldstændig på den, og der er slet ikke nogen andre, der tror på den, men nu håber jeg, at vi kan vise mere overbevisende, at de burde tro på den. Så brugte vi den til at forudse en parameter i vores teori, eller i standardmodellen, som er den rigtige teori i øjeblikket, og forudse den parameter, der er Higgs-partiklens masse. I har alle sammen hørt om, at Higgs-partiklen blev fundet, for nogle få år siden, og dens masse var ikke kendt dengang. Vi udregnede massen ud fra vores nye naturlovkøjlede multiple-punkt-princip. Så vi lavede en rigtig forudsigelse. Det er altid meget imponerende, vil jeg sige, fordi der kan man ikke snyde. I 90'erne kunne vi ikke skrive Higgs-massen ned og publicere den, med en vis øh, nøjagtighed, øh, fordi Higgsmassen var ukendt på det tidspunkt. Så vi kunne ikke øh, øh, vide hvad den var uden ved at bruge sådan en teori som vores øh, multiple punkt princip øh, øh, nye naturlov kan man næsten sige, og den har altså så haft den succes at man øh, at, at, at man fik næsten den rigtige Higgsmasse. Ja, den, øh, øh, denne kosmologiske konstant, eller energitætheden i i vakuum, vil jeg kalde det, øh, eller den sorte energi, kaldes det også samme tider. Øh, den er målt ved hjælp af astronomiske observationer. Og øh, øh, det er... Øh, det er i virkeligheden, de det vigtigste er, at øh, man, øh, man, kan, man har målt på supernovaer. Øh, supernovaer er stjerner, der eksploderer. Øh, og, øh, og så er der en speciel slags supernova A1, hvor man mener, man kan nogenlunde øh, øh, vide, øh, hvor, hvor stærk eksplosionen er, hvor meget lys, der kommer ud Øh, hvis man var øh, på en standard afstand fra den. Øh, øh, så har man sådan nogen. Og så har vi også det, der hedder Hubble-ekspansionen. Det er, at universet udvider sig. Det, alle galakserne, øh, øh, hvor ja, vi bor i en, der er vores Mælkevejssystem, og så er der en der er forskellige, øh, øh, De galakser de næsten alle sammen, undtagen en enkel øh, eller et par stykker, øh, de løber længere og længere væk fra os, som tiden går. Og øh, disse galakser, der løber væk fra os, øh, de løber væk i første tilnærmelse er det sådan, at jo længere væk galaksen er, jo hurtigere løber den væk fra os. Og det er den effekt, der kaldes hubble ekspansionen efter astronomen Hubble, som har, har målt øh, det her. Men det man blev meget dygtigere til, øh, det er ret let at måle, hvor hurtigt en galakse, eller altså en, et, et system af stjerner, som man måske ikke kan skælde, men kun kan se galaksen, hvor, hvor hurtigt det bevæger sig væk fra os. Fordi der kan man bruge dobbler-effekten. Det kan man gøre ved at studere spektret, og det er relativt nemt at måle, hvor hurtigt den bevæger sig væk fra os. Men det er ikke så nemt at vide, hvor langt den er væk fra os i forvejen. Og der er det så vigtigt, hvis man har sådan et standard lys, at man kan sige, nu har vi en supernova af en bestemt slags. Så kan vi vide, at den supernova har en bestemt styrke, måske indstillet ved hjælp af nogle små detaljer, du også måler på den. Men i hvert fald, hvis du kan vide, hvor stærkt det lyser, så kan du se, hvor stærkt den ser ud i den, og så kan du deraf bedømme afstanden. Så på den måde, hvis man har sådan et supernova-signal, så kan du bestemme, øh, øh, hvor langt det er, og så kan du dermed bestemme i detalje, hvordan hastigheden afhænger af afstanden. Og, øh, og nu er det jo også sådan, at der er meget store afstande ud til de supernovaer, man kan se, så det tager, øh, øh, det tager tider sammenlignende med, øh, øh, med universets levetid. Og, og det er ikke sikkert, eller det er sikkert, vi ved nu, at det ikke er sådan, at universet bevæger sig eller udvidede sig med helt samme hoppelkonstant, helt samme hastighed i, i hele tiden. Så det kan man så se på. Og så kan man så fitte de data og se, at der er faktisk brug for en effekt, er i stedet for, som man ville naivt have troet, at efterhånden som tiden går, så bliver udvidelsen stanset af tyngdekraften. Ikke? Fordi vi, vi kan jo sige, vi ville meget naivt sige, ah, hvis disse her galakser flyver væk fra os, men der er denne tyngdekraft, så vil galakserne blive, så er det ligesom om, de fløj op fra, fra vores galakse eller fra vores jord næsten, og så skulle de begynder at falde ned. De skulle tabe fart, fordi de flyver opad. Men at blive tiltrukket til vores øh, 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 galakser og de omliggende galakser. Men det viser sig så mærkeligt nok, at de i stedet for går ud. Og det er, er så det, man har fittet og tolket som en effekt af den kosmologiske konstant. Og også af den. Mm, energitætheden i, i, i vakuum, som er ekvivalent med den kosmologiske konstant. Og, eller den sorte energi i kaldet. Øh, og øh, øh, det, der er i virkeligheden, er det ikke selve energien, øh, der spiller den største rolle her. Men at har man et vakuum, øh, og har vakuum energi, der ikke er nul, så kan man argumentere ud fra, relativitetsteorien, altså Einsteins i virkeligheden den specielle. Men altså, det er det, der også er bag almen relativitetsteori, som vi snakker om. Så kan man argumentere, at sådan den ledsaget af et negativt tryk. Så det er ligesom om, der inde i det her vakuum er en slags træk. Og hvis man har sådan et træk, så kan vi godt forestille os, hvis der ligesom er et træk, der trækker den ud, så kan det meget let gå sådan, at så bliver udvidelsen hurtigere og hurtigere, som tiden går. Og så vil man sikkert naivt spørge et eller andet om, hvad er det, der trækker øh, derude, og hvad bliver den trukket hen imod? Og, øh, og, og, og så vil svaret være, at det er en intern geometri, så det er bare et træk. Jeg, jeg, jeg er ikke skyldig til at sige, at det bliver trukket hen imod noget. Det er kun de yderste øh, dele af universet. Så... Så det vil sige, at det er i virkeligheden sådan en træk-effekt, som man fitter med den kosmologiske konstant, og så korrigerer man for den tyngdekraft, man kender osv., og, og så får man altså en, en viden om, at det tomme rum indeholder denne her energitæthed, og den viser sig så, når man fitter alle de informationer, man har, og være omkring tre fjerdedel del af hele energitætheden øh, øh, i universet. Altså hvis man ser på en eller anden mange øh, kubik øh, lysår øh, øh, i stort øh, område, og så spørger, hvad meget energi er der der, så viser det sig, at cirka tre at, at fjerdedel af det er energi i det tomrum. Men det var altså ved disse uh, hubble ekspansionsmålinger man bestemte. Uh, uh, ja, mit yndlingsemne uh, inden for forskning, det er jo højenergi uh, i fysikken. Uh, og, og det er jo egentlig, uh, nu har jeg jo uh, været uh, kommet uh, ind på denne her multiple -punkt princip Teori og det er i virkeligheden sådan, at denne multiple-punkt-princip, den er svær at give en god begrundelse for. Det vil sige, man kan meget let give begrundelse for den, men faktisk kun, hvis man antager, at det er muligt på en eller anden måde at fremtiden kan påvirke de parametre teorien har. Så egentlig skulle jeg måske sige, at en af mine et af mine yndlingsemner er måske netop dette her med at prøve at slå hul på den fordom eller hvad skal vi sige den naturlov vi allerede har, som går ud på at fremtiden kan ikke påvirke os. Det er noget, som jeg gerne ville vise, at det er vi nok nødt til at antage, at fremtiden kan påvirke os. Måske særligt de parametre, man har i teorien. Ja, øh, nu har jeg ikke set så mange af dem, men jeg så jo den der øh, Interstellar, øh, øh, og, øh, og, og den var nu ikke så urealistisk. Det er meget, øh, det er meget svært at, at lave <laughs> øh, øh, film om, om sådan en, øh, en rumrejser og sådan noget, Øh, øh, rigtig realistisk, fordi problemet er, at bare til de nærmeste stjerner er der uhyggeligt langt. Og, og det vil sige, at hvis du vil have dine stakkels rumrejsende til nogensinde at komme der, så, så vil det være en større kunst at holde dem i live så længe, så de kan nå frem. Så man, man er tilbøjelig til at snyde, og derfor er det blevet i, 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 i uh, uh, litteraturen. Uh, af den art bliver jo meget almindeligt at komme med sådan nogle tidsmaskiner, som ikke er særlig realistiske, for at få rumrejserne til at gå lidt hurtigere. For ellers, hvis, øh, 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 eller, ellers bliver det ikke til noget, ikke sandt? Så bliver det til, at den stakkes astronaut sidder der, ikke sandt? eller hans øh, oldebarn sidder der, og så, så går det alligevel galt, og hun er død, når, han, når hun når, når frem, ikke sandt? Fordi det, det skulle være mange, mange generationer. Det er temmelig håbløst at, <laughs> at komme med realistiske øh, øh, hastigheder frem. Men selvfølgelig kan det være, at der er en eller anden, enten at du kan finde nogle, øh, øh, nogle ormehuller eller sådan noget, men det er nu ikke så nemt. Eller at du kan øh, rejse så hurtigt... Øh, Øh, som man faktisk øh, forsøger at sende øh, noget ubemandet, øh, noget af med hastighed, og der skulle blive store, øh, men øh, typisk vil det være for øh, urealistisk, så øh, øh, så det er nok øh, vi skal nok være glade for, hvis, øh, hvis det kan være realistisk at rejse til steder som Mars og sådan noget og, og ikke til de lange afstande til de andre stjerner. Ja, altså, når man spørger om, hvordan verden så ud før Big Bang, så plejer man at svare, at der var jo hverken tid eller rum, men, men, men nærmest kun utid som... Øh, vores Majestæt Dronningen foreslog at kalde det. Øh, der var hverken tid eller rum. Så der var bare utid, der var ingenting. Så, øh, øh, så det er, er nok svaret, at det skal vi så på den måde ikke øh, egentlig svare på. Men nu er det sådan, at der findes forskellige modeller, efter hvilke situationen kunne være anderledes. Men de er nok ikke så troværdige som teorien om, at det er Big Bang, uh, at, at det er virkelig uh, Big Bang, uh, der var, så der ikke var nogen tid foran. Uh, men uh, vi, kunne, vi kunne have sådan et Big Bounce, at der var en verden, før der faldt sammen, og så... Øh, blev til måske ikke faldt helt sammen til ingenting, men så udvidede sig igen. Sådan en slags øh, verden, der faldt ned øh, og, og blev mindre og mindre og så tydelig. Men det har meget store problemer, fordi vi har en, en naturlov om entropiens voksen, og, og hvad så med al den entropi, der var vokset før. Så medmindre vi begynder at lave om på naturloven om entropiens voksen, så er sådan nogle scenarier nok ikke så forfærdeligt øh, troværdige. Øh, men man kunne jo drømme om at lave om på entropien og sådan noget, men, men så er vi over i de meget spekulative teorier, og jeg, jeg, jeg tror, man skal nok snart sige, at der ikke var noget. Ja, man kan jo kombinere religion og, og, og fysik. Altså der er jo øh, til syneladende nogen øh, øh, vanskeligheder. Noget af det er måske netop øh, forbundet med det der, at, øh, at, at, at universet udvikler. Altså det der med at fremtiden så at sige ikke ingen simpelhed i fremtiden kan påvirke fortiden eller eller måske engang øh, koblingskonstanterne, parametrene. Fordi øh, før Darwins tid, der må man vel have forestillet sig, at der var helt klart var en slags styring af Gud. Fordi øh, hvordan kunne man ellers styre biologien til at, at, at være på den måde, øh, hvor man har vel tilpassede dyr, øh, der bliver udviklet hen ad vejen. Men, men så havde Darwin en smart måde at omgå det på. Og, og nu kunne man måske prøve på at påstå, at vi har sådan Det hele er bestemt af fortiden, og, øh, øh, og, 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 og så kunne man sige, at Gud kunne kun starte øh, fortiden, og, og, så, øh, og så må verden udvikle sig. Men selvfølgelig, hvis han er alt øh, vidende og, og ved, hvad der er. I, i fremtiden også, så er det måske ikke så stort et problem. Og man kan jo altid komme med det i hvert fald, at når det er ham, der har lavet naturlånen, så behøver han jo ikke at være så bekymret, for han har jo selv lavet dem, ikke sandt? Men, men det er måske ikke engang det, der er det vigtige. Det vigtige er jo nok snarere, at religionen har betydning for, hvad vi ligesom skal gøre, og fysikken snakker om, hvad der sker, når vi gør forskellige ting, hvilket jo er en en helt anden sag. Så, så man kan på den måde øh, måske lettere forlige dem, selvom der synes at være nogle små problemer. Nu er det faktisk sådan, at nogle af de teorier, jeg selv pusler med, de har det tilfældigvis sådan, at de gør de problemer, man måtte se i forbindelsen mellem fysik og religion lidt mindre, end de ellers ville være, uden dog at løse dem. Rigtigt. Og det er fordi, jeg fortalte, at normalt så tror vi, ikke sandt, at vi har en, at fremtiden kan ikke påvirke fortiden. Måske knap nok de parametre, der er i teorien. og, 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 og hvis man tror på det, så gør man jo øh, en lille smule det til et problem, hvordan Gud skal styre verden. Men det kan han måske klare alligevel, men, men, men det bliver en lille smule problem. Hvis nu jeg kommer med en teori, hvor jeg siger, øh, nej, vi, vi, kan, øh, vi, vi kan lave en slags Gud i gåshøjne, og der er en indflydelse fra <fremtiden>, fremtiden mod fortiden, så kunne det måske første omgang synes at være en, en, en fordel for, for Gud at gøre det nemmere at styre. Hvis vi ikke kom til den idé, nej, men vi er vores teori er endnu bedre, fordi vi kan også i princippet regne ud, hvordan den skal styres. Så har vi erstattet Gud med en Gud i Gosseren, der gør jobbet i stedet for. Så på det stadium ser det så lidt halvdårligt ud, men nu har jeg min yndlingsteori og den skulle jeg måske have nævnt før, da, jeg spurgte, da man spurgte om min yndlingsteori. Den hedder tilfældig dynamik. Og det er faktisk sådan en filosofisk teori, der går ud på, at de mest grundlæggende naturlove, de er umådeligt komplicerede, og vi nærmest skal betragte dem som tilfældige. Og øh, så skal alle de naturlåge, vi kender, komme ud af sig selv. Så det er sådan en slags øh, model om, at alting skal være emergent og komme ud af sig selv. Det vil jo være smukt, fordi så vil man kunne sige til alle konkurrerende teorier, se her, det kan godt være, at din teori stemmer, kære kollega, men min teori om tilfældig dynamik. Den har i virkeligheden ikke antaget næsten noget som helst, fordi den har antaget en helt tilfældig og meget lidt øh, antagelse bagved. Og den siger, at nærmest næsten alle teorier er rigtige. Så selvom du har fundet en rigtig, så er den bare en blandt de mange. Men den rigtige teori, det er, at vi ikke ved, hvad det er for en. Vi får bare det samme ud af dem alle sammen. Det er altså grundpillen i tilfældig dynamikdrømmen, at du får den samme effektive teori ud, altså omtrent det samme, de samme naturlov, når du laver eksperimenterne, som hvis du bruger den ene komplicerede startteori, eller du bruger den anden. Det spiller ikke så stor rolle, du får altid det samme ud. Men det har måske en betydning for, for Gud, ikke? fordi nu bliver Gud sat i vanskeligheder, de vanskeligheder, han skal følge naturlovene, Øh, som bare kommer ud af sig selv, de bliver så lavet om til, at nu kan han lege med byggeklodserne og gøre, hvad han vil. Og så, og så er det lige med, hvad han gør. For der kommer den samme teori ud. Så naturlovene, som han skulle have overholdt, og som måske kunne være lidt af et problem, og som jeg formoder er bag et række spørgsmål, øh, den den kommer ud af det på, den kommer han ud af på den måde at naturlovene, ligesom bliver lavet efter han har gjort hvad han vil, og så kommer naturlovene alle omstændigheder går de hen og bliver det samme, fordi det er noget vi skal bare vise, det er noget jeg drømmer om at vise, at, at sådan sådan går det vi er ikke så langt, men vi har lavet nogle små step i den retning. Ja, hvordan opstod ideen med at lave radioprogrammet? Uh, det tør jeg ikke helt sige, for det var ikke min idé. <laughs> men, men det var vores værts idé, formoder jeg. Og uh, jeg tror, at det endda uh, var, uh, var en idé af en af hans uh, forsatte, uh, der fandt på at lave det. Ja. Uh, yeah. Så det kan være, at jeg ikke skal udtale mig om, hvordan ideen kom. <laughs> ja. Det, det var jeg lige ved at sige, om vi får en solstorm. Det, det tror jeg næsten, vi skal spørge nogle af mine kolleger, som beskæftiger sig med solen på vores institut. Men der er jo et, et, et interessant vejr på solen, så at sige. Samme tider var der meget stille. Der var en periode for ikke så længe siden, hvor der var meget stille, og, og der kommer øh, nogle forskellige øh, vejrfænomener, så at sige, på solen. Men jeg, jeg tror, jeg vil overlade det til nogle af, af mine kolleger, Ja, udnytte tyngdekraften som ressource. Det gør vi måske stadigvæk på den måde, at der er mange tekniske ting og gammeldags ting og alt muligt, hvor vi bruger tyngdekraften voldsomt. Altså, hvis ikke det var tyngdekraften, så ville vi jo. Så ville vi jo svæve rundt eller noget andet. Så, så det er jo i høj grad, at vi udnytter tyngdekraften. Men jeg ved ikke helt det der som ressource hvad det så præcis skal betyde altså øhm, øhm, så måske øh, det kan være der er nogen øh, der har nogle idéer om en eller anden snede tyngdekraftsteori som så kunne give et eller andet øh, energikilder eller et eller andet øh, og det øh, det, det, det er jeg noget skeptisk overfor. for. Men uh, at, at vi udnytter tyngdekraften næsten hele tiden på forskellige måder, det kan man jo ikke benægte. Ja, hvad der findes ude i rummet, det ved vi jo ikke. Uh, men uh, uh, man har haft denne øh, driksligning og, øh, øh, og, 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 og dræk prøvede at estimere, hvor mange der skulle findes, og, og, øh, øh, og øh, det blev til temmelig mange bots. Altså han regnede ud sådan noget, men det er jo noget, som også mine kolleger øh, på Niels Bohr Instituttet ved meget mere om. Altså, de ser jo nu om dage, Planeter øh, og, øh, på andre stjerner, når de krydser hen over stjernens overflade, og så lyset falder lidt, fordi planeten går foran. Så kan de studere det, og så kan de ud af de der forskellige data finde ud af, at nogle planeter er mere øh, mulige, har større mulighed for liv end andre. Og, og, og til syvende og sidst måske også for højteknologiske civilisationer. Og der er det så, det er så nogen af ledende i dræksligning, at man finder ud af, hvor mange planeter har chancerne for at, at udvikle liv, og hvor meget liv kan udvikle sig til forskellige grader af, af, af intelligente dyr, og hvor meget de kan nå at lave højteknologisk og så videre, det har man selvfølgelig prøvet at estimere teoretisk. Og øh, en af de allerstørste usikkerheder i det her, øh, det er faktisk, hvor lang tid skal vi sætte det til, at når du har lavet en højteknologisk civilisation, hvor længe bliver du så ved med at overleve som højteknologisk situation? Fordi hvis, hvis det er mange milliarder år, som man jo i for sig godt kunne forestille sig, så tror jeg, at der skal findes mange til stede. Måske engang ikke så fantastisk langt væk. Men hvis det er en meget kort tid, tusind år eller mindre, øh, så øh, bliver der noget færre. Og øh, jeg husker, at man brugte øh, Drake's ligning til sådan noget, med, at man regnede ligesom omvendt. Man sagde, ah, hvis nu jeg kunne se! deres radiobøger i en bestemt afstand. Så kunne jeg prøve at regne ud, øh, hvor meget for, at jeg skulle se nogle ekstraterrestrials, der sendte radiobøger, som jeg kunne se med det instrument af radiobøger, jeg nu måtte have til rådighed. Kunne jeg så finde ud af, øh, hvor lang tid skulle den parameter, som sådan en højteknologisk øh, civilisation lever eller overlever som højteknologisk, hvor langt skulle den så være, for at det lige var, var den afstand, jeg kunne nå at se det i. Og jeg tror, at nogle af de afstand, man havde dengang, men det er mange år siden, men nu kan man nok se noget længere væk, det var sådan en tusind år eller sådan noget. Og der må jeg jo så sige, at jeg har faktisk også været en af de første, til at komme med et lille argument, dommedagsargumentet, som går ud på, at hvis man tænker sig, at man er et tilfældig menneske, så ser det i virkeligheden mørkt ud for menneskehedens fremtid. Fordi hvis man siger, at jeg er et tilfældig menneske, så skulle jeg nok være i midten af mængden af alle mennesker, der har levet og som vil leve. Og nu siger vi for eksempel, der har levet omkring 100 øh, milliarder, og, og, og det vil sige, at i virkeligheden så er hver vi, 14. af os stadig i live. Mm. Så størrelsesordenen er, er 100 milliarder. Øh, så det vil sige, at efter os, hvis vi ikke er exceptionelt tidlige, så skal der også leve kun 14 milliarder. Og når vi er 7 milliarder på jorden, så hver generation, så at sige, den, den sluger 7 milliarder. Så der er kun ligesom 14 generationer left tilbage. Så det vil sige, at, at det ser ikke alt for opmundrende ud. Øhm, men der er jo også mange farlige ting i vores tekniske udvikling. Mange gifte, som man skal have styr på og få forbudt, hvis det ikke skal gå galt. Så måske er det uhyggeligt realistisk, at vi kun har 1000 år igen. Men det er altså det, der går som dommedagsargumentet. Ja. Det største gennembrud løst ved fysikken. Ja, det er måske. Altså, en af de ting, der er kommende i fysikken, som har haft en enorm betydning, det er jo kvantemekanikken. Altså, der er jo en utrolig masse af de instrumenter, vi bruger i dag teknologien og så videre, øh, øh, i teknologien osv., i computer og i, i alt muligt, øh, øh, som skyldes, i hvert fald har i sin udvikling haft indflydelse fra kvantemekanikken. Så øh, det er i hvert fald en, en meget stor øh, øh, ting, øh, men det kan godt være, at hvis vi rigtigt skal sige det, så er det nok i virkeligheden selve det, at på en måde var det jo fysikken og astronomien der øh, der indledte sådan det der førte til den moderne videnskab. Så hvis man regner det med, så kunne man måske sige, at, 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 at det var øh, vigtigt. Øh, men, men kvantemekanikken er virkelig et af de vigtige. Det tror jeg øh, godt, jeg vil sige. Og, og, og det er et, der var meget svært, tror jeg, at, at komme til sådan rent øh, teoretisk. Det var i virkeligheden et meget stort, øh, stort skridt frem. Øh, men nu spørger vi, hvad de største gennembrud? Ja. <laughs> ja. Nu sidder jeg og spekulerer på, øh, hvad der har været øh, øh, de vigtige ting. Ikke? Fordi øh, når, når man tænker på de ting, der har været vigtige for menneskeheden, så er det jo. Øh, så, så vil du sige, at ja, det var landbruget eller sådan noget, der, der var noget af det, der var allermægtigst for menneskeheden. Men der vil du måske sige, at ja, landbruget fik vi udviklet, før vi havde den helt store fysik, selvom vi dog havde noget. <laughs> um. Ah ja, om forskningen kan bruges i våbenproduktion. Ja, det er jo et... et, et, et. ja, Jeg burde måske... Jeg, jeg burde måske svare ja. Fordi... <gørgime> altså, i virkeligheden... Så noget af det, jeg netop har talt om, om, om disse vacua og sådan, det åbner en mulighed for at man kunne lave en såkaldt vakuumbombe. Øhm, og øh, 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 jeg, jeg har lige talt om, at vi havde dette multipelpunkt-princip, at der var flere slags vakuum med samme energitæthed. Nu redder multipelpunkt-princip det. Men hvis der nu havde været flere slags vakuum, men nogen af vakuumene havde haft en lavere energitæthed end den, der er i vores vakuum, så kunne man tænke sig, at en, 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 en god teknologisk civilisation, eller os selv, eller sådan noget, kunne lave en lille, et lille område med en ny slags vakuum. Og den nye slags vakuum kunne så brede sig ud, og, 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 og så ville den, fordi den havde en relativt negativ energitæthed, så vil der blive energi til års, og så ville denne her væg, der separerer den ene slags vakuum fra den anden, kunne brede sig med større og større fart. Og jeg tror godt, man kan forestille sig, at det ville være sådan en bombe, der virkelig øh, kun ville blive afsendt af selvmordsbomber. Men dem har vi jo desværre mange af, så det er ikke nogen garanti. Så, så man kunne godt tænke sig, er noget noget sådan uh, kunne ske. Og, og, og så kunne man jo sige, at, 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 at så kan det godt være, at min eget lille indspark i den sag, med at vi har multiple-punkt-princip, netop siger, at de forskellige vakuer alle sammen har nul energitæthed, og det gør jo så netop den her vakuumbombe næsten umulig, fordi så har vi ikke noget overskud af energi, der kan gøre den, så skal vi have et kæmpemæssigt område, som, som er umuligt. Så det vil sige, at, at det kan være lige multiple punkt redder os, men hvis øh, de idéer, der, der bygger op til det, øh, kunne øh, bruges, så kunne man måske godt få en, en, en interessant bombe ud af det. Man kan jo også tænke på det, skal vi nu være så bange, altså som en meget egoistisk højnergifysiker, så kunne du jo sige, ha, nu får vi et job hos KGB eller, eller hos CIA, fordi nu skal vi passe på, at der ikke er en eller anden, der, der laver en vakuumbombe, og så skal vi have nogle af dem, der har beskæftiget sig med vakuumbomben teoretisk med i, i, i KGB eller CIA. Ja, så øh, tak for i dag, og jeg håber, at, at I har forstået og husker noget af det.